Her har vi en rigtig fin nyrenoveret PGO motor, overordnet set i rigtig god stand. Der er en Athena standard krumtab i, ny selvfølgelig, ny cylinderkit, ny rem og ny lejer over hele motoren, undtagen de to her til motorophænget. Og selvfølgelig alle mulige andre små dele og pakninger osv. Den er lige kommet i et teststativ her, så vi kan se den i gang. Standard karburator og lille knækudstødning. Som man nok kan se her, en 100% funktionel motor, klar til at blive monteret til salg på motorbutikken.dk.